Safari betyder rejse på Swahili. Men safari er snarere en leg. Det er en gemmeleg med dyrene. Om dagen gemmer dyrene sig for os. Og om natten er det blevet vores tur til at gemme os. Midt inde i Big Five-området, hvor vi bor. Glæd dig til at krybe ned i en blød seng, mens du lytter til dyrenes puslen på den anden side af canvas-teltet i Albatros egen luksuscamp. Få en oplevelse for livet med Albatros.